venter og vælter, men det kan Hej YouTube. Ja, jeg skal spille noget luft hockey med Frederik. Fucking bedst. Så ja, lad os bakke den igen. Nå, nu er vi kommet i gang, og jeg er foran 7-0. Freden var fucking tæt på at ramme mit kamera, men prøv lige at se, så her, det er Freds video. Prøv lige at se, hvordan det ser ud. Det er min video, så kan I se, hvordan den... Det er Frederiks video, der. Ja, nu er vi kommet i gang, og jeg er foran 7-0. Se, han er lige ved at ramme mit kamera. Så tæt på at ramme. Yes. Let's start off, Fred. Nej. Shit, man. Han var jo ikke at ramme mit kamera. Du var ikke engang med vilje. Okay, det kunne jeg ikke. Bro! Hvor er det vildt her! Så er der 5 ind nu. Shit! Shit! Nej! Jeg kunne lige se, at jeg bankede op med kameraet. Nej! Fucking. Jeg er så færdig med at sigte på mit kamera, hva'? What the fuck? Nej! Okay, nu slår jeg fucking hårdt med den her. What? Skal jeg min igen? Oh, what the fuck? Jeg fører altså 9. Lad af, hun kommer ind nu. Jeg fører 9-2. Lad af, hun kommer nu. Det er lige meget, vi filmer stadig. Oh! Jeg har fået 2 til Christian. Hvorfor har I flækket den? Det er også mig, der står der. Prøv lige at se her. Prøv at se her. Det er fucking vildt. Jeg var fucking til på omplads af telefonen først. Frederik, jeg har en ting at sige. Lad os da fandme bare komme i gang. Jeg er ikke på sådan lidt med det, så jeg har det. Faktisk, jeg har ikke været i min bude. Så vi må se at komme i gang igen. Ja. Yeah. Shit, man. Hallo. Og lige. Hvor fanden er puden? Men det er ikke min pude. Jo, hallo. Nej. Nej, vi bytter. Nå, men tak. Hvor den er fed. Hallo. Nej. Ej, der kom nu. Så begynd. Den her, den føler jeg bare, at jeg kan slå fucking hårdt med. Det var også den her, jeg valgte. Du må ikke skyde på noget over midten, Fred. Ej. Hvad? Han er så 13, lige først stod der 11. Jeg får 13 nu, lige først stod der 11. Ja, der var det fucking sygt. Eva, hun lavede den 2 gange. Ved jeg, hvor mange point han har? Så nu har jeg 20, nu har jeg 21. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 26. Nej! Hvor fanden er du egentlig hernede? Du står der, så har du ikke. Oj! Nej, så skal man tage det i. Hvor er det genialt. Okay, ja, godt far. Ja! Ja, det er resultatet 28-28 til mig. Ja, Frede, du har lige så stille flækket mine ting. Fucking omfred. Yes, men vi vil slutte af, ikke også? Ja, jo.